Kør! Klar. Hvad du skal lave en ordentlig kaste, så kaster du bare væk. Jeg er jo ikke skal lige her bare. Lav sådan her og svare. Jeg tænkte ikke, det blev smash. LOL! Nå, bare fjern dem her, så er ikke nogen, der lægger mærke til det. Hvad siger du til, Andreas? Hvor er Andreas? Nå, vi drømmer bare det der med at skyde basketball langt fra kurven. Det er godt, Andreas. Ja. Hvad siger du til, at han har ødelagt dit skurstig? Prøv at... Sådan der. Det er ikke så godt, Stig. Hvad fanden gør du med det her, Stig?